Men der er sådan set tre ting, jeg vil gennemgå. Jeg vil gennemgå databasen, hvordan man søger i den og laver medielister, og bygger et beredskab osv. Så vil jeg gennemgå egne kontakter, hvordan tilføjer man virksomhedens interessenter, aktionærer, kunder osv. osv. Og til sidst, hvordan sender man ud, hvordan fungerer arkiv og udsendelse og statistik osv. Databasen er egentlig bygget op om tre hovedparametre. Stofområde, altså hvilket emne beskæftiger medierne sig med. Geografi, hvilke geografiske områder dækker mediet. Og medietype, hvad er det for en medietype? Vi indekserer alle medier, hvor der er redaktionel aktivitet. Til sidst kan man selvfølgelig også fritekstsøge på en eller anden titel, som man skal finde, hvis man kender den. Men hvad kunne være relevant at se på stofområdet nu her? Vi kunne finde noget IT, halløj, Ja, det er det, vi er i gang. IT og kommunikation. Og noget fagblad til at starte med. Fagbladet er som udgangspunkt altid landsdækkende, så geografi er ikke så vigtig i den her sammenhæng. De kan også være nogle, der dækker mere end et land, men de fleste danske er på dansk. Så søgte vi her. Vi fik en liste med 35. Den viser 20 her på forsiden. Vi kan vælge at ændre det, så vi får vist op til 50. Og så har vi altså alle 35 hits her på forsiden. Der er nogle udråbstegn hister her. De udråbstegn betyder, at det pågældende medie er lukket. Men vi beholder dem i databasen et stykke tid, så folk kan se, at det her medie fandtes, men det findes ikke længere. Ellers lægger de bare hernede af. Det vil sige, at vi har en pressemeddelelse om noget IT, alle de her medier inden for IT og kommunikation, og så kører man dem sådan set igennem. Hvis man havde en idé om, at de fleste var relevante, kunne man ligesom markere dem alle sammen af. Det tror jeg nu ikke, de er her, fordi at IT og kommunikation er forholdsvis bredspektret. Så det er mere relevant at gå ind og sige Computer World, bum bum bum, kører musen henover, så får vi sådan en beskrivelse af, hvad Computer World er. Hvis jeg ikke synes, det er helt nok, så kan jeg også klikke på Computer World, og så får jeg hele profilen op på et medie. Har en postadresse, der er nogle kontaktoplysninger, hvor bliver pressemeddelelsen sendt hen, et telefonnummer til redaktionen, og en kontaktperson. I det her tilfælde tror jeg, det er en redaktør, så vidt jeg husker, men det kan også være en nyhedschef, redaktionssekretær osv. Vores researcherafdeling spørger til, hvem træffer beslutningen i det daglige, om stoffet skal bringes eller ej. Det vil sige, det er den person, man skal påvirke for at få stoffet i. Og hernede er der så lidt mere om deres indeksering og oplagstal osv. Og til sidst kommentaren, som også vises ud på oversigten. Lad os gå en gang tilbage. Vi har den som sagt, Computer World, den var relevant. Computer Reseller News, fagbladet for IT-kanalen, ja, salgskanalen for IT. Detektor, det er noget sikkerhed, et eller andet overvågning, whatever, det kan jeg faktisk ikke huske. Nå, men efter så krydser man nogle stykker af hernede af, og finder ud af, at... Jeg skal lige ret stavefejlen. Stavefejlen? Hvor det kommer at stå indenfor. Nå, skidt med det. Nå, det tager vi bagefter. Og lad os vælge et par stykker mere, bare for eksempel skyld her. De der to er måske også relevante. Og den der, ikke? Så har vi udvalgt nogle medier, som vi synes er relevante, og de skal ind på en liste. Gør vi sådan her, og kalder den IT-liste, eller lad os kalde den IT-fagblad. Bum. Og de der 6, vi valgte, de ligger nu her. På den her konto ligger der også andre. Det er andre medielister, jeg har lavet tidligere, som er relevante for Press to Go. Der er nogle dagbladsredaktioner, hvis vi har noget mediestof inden for branchen, Erhvervsbladet, Børsen Virksomheder, Børsen Mediemarked osv., som er relevante for nogle af de historier, vi har. Der er nogle fagmedier inden for kommunikation, har optaget Børsen Mediemarked så igen, fordi det er kernemedie for os, men også journalisten, kommunikatøren osv., nogle vi kommunikerer til. IT-fagbladet lavede vi lige. Jeg har også nogle navneredaktioner, som er udvalgt på forskellige medier på tværs af medietyper, hvor jeg mener, det kan være relevant at kommunikere til, når vi har en ny medarbejder osv. Men det, som jeg har gjort her, nu er vi en forholdsvis nichepræget global virksomhed, Press to Go, så der er ikke ret mange medier, der gider skrive om os. Vi er også en business-to-business virksomhed, så der er heller ikke så meget for her fra Danmark derude, og derfor så er det forholdsvis få, vi kan kommunikere til. Nu kan vi slette den her, vi lavede for sjov. Så har vi 3 tilbage. Men det er de 3, vi ofte kommunikerer til, når vi har et eller andet nyt. Var man en consumer virksomhed, som Fona eller noget andet, vil man selvfølgelig sende til en masse livsstilsmedier. Det kan være Bo Bedre, det kan være Alt for Damer, det kan være weekendredaktioner på det landsdækkende dagblad. Og alle de her, dem kan man selvfølgelig lynhurtigt finde. Og
et eller andet kulturlivsstil, landsdækkende dagblad, så får vi en masse weekendredaktioner op, som er relevante for os, ikke? Eller for Fona, eller hvem det måtte være. En Bo Bedre type redaktioner. Men det er ligesom det, man bygger et beredskab af nogle smalt segmenterede lister, som kan kombineres i forskellige sammenhænge. Hvis man gør det fra starten, så ligger beredskabet der i høj grad, når man arbejder med nogle måneder, og det er meget produktivt til hverdag. Okay, det var mega nemt det der. Ja, ikke? Overraskende nemt. Hvis vi kigger på det, der hedder egne kontakter, så har vi nogle kontaktlister her. Halløj. Hvad så? Hey! Back in town. Blev I bekymret? Ja, Det gik godt nok lang tid. det gjorde vi sådan set.